så er vi ved at være klar til at sende dagens mandagstræning. Vi kommer lidt senere. Hej Pelle. Hej David. Hvad er det, du har på maven, David? Hvad er det, du har på maven, David? Nå, det er da bare en lille hilsen. Jeg synes også lige, jeg ville være med. Nå, jamen det er da sjovt, du har det på. Så kan vi da vise sådan et billede af 2 sekunder. Så kan du lige fortælle lidt om, hvad det er for noget, det der. Når du åbner det på det er jo måde. Vores gamle ven i FC København, Ahmed Hakim, talent fra talentafdelingen, som... jo er samme årgang, så vidt jeg husker, som Mohamed Darami. Mohamed Daramis gode gamle ven, Jonas Vinds gode gamle ven, som forleden dag før en kamp for sit hold, anden divisionsklubben Kolding IF, yes. faldt om under opvarmning. Så tænker alle selvfølgelig straks Christian Eriksen og så videre, men det der skete var, at han fik en form for besvimelse, har jeg talt med Kolding IF om, og altså var ved en form for bevidsthed, som de siger, da han, nu skal jeg lige have sat noget flight mode på her, da han, kan du høre mig? Ja, ja da han blev kørt på hospitalet. Ja. Der er nogen, der sidder bedre sent end andre, aldrig, og aften er reddet og sådan noget. Det er simpelthen mig, der har nogle problemer med noget strøm på en iPad og sådan noget. Det er simpelthen frygteligt pinligt. Altså, jamen, du var muted og kunne ikke høre, hvad jeg sagde, men jeg fortalte lidt under vores egen promo. Så det, der er sjovt, det er, at jeg muted dig, Møller, fordi jeg synes det var så mærkeligt, at du skulle tale ind over den der. Så jeg muted dig. Det er jo den magt, den lille magt, jeg trods alt har, når det er mig, der står og trykker på knapperne. Så kan jeg jo, hvis jeg vil, så kan jeg bare gøre sådan her. Og så er David muted, og så kan vi have en hyggelig stund sammen, uden at han kan blande sig. Og det, der kommer til at ske nu, det er, at jeg skal fortælle om... Ej, lad os få David med igen. Nå, jamen, vi har jo spillet fodbold i går. Jeg har et aldeles fremragende program med. Der er nogle påstande, der er noget betting, vi skal snakke om. Vi har fået en ny fodboldspiller. Vi sælger formentlig en fodboldspiller til Ajax. Det kommer vi til at snakke masser om. Der er Europacup om 2 minutter, skulle jeg til at sige. Torsdag kl. 19 skal vi spille hjemme på hjemmebane og forsøge at... Det synes jeg er store ord, du tager i din mund om den turnering, som du ellers ønsker at kalde Toto-Cup'en. Ja, det må du undskylde. Det jeg kom til at sige europæisk fodbold. Østeuropæisk fodbold, sorry. Du sagde Europacup. Ja, ja. Det var også en fejl, men lad os bare spørge. Der er nogen, der spørger, spiller Darami på torsdag? Det håber jeg satan rødmand gør, ellers så kunne han jo til godt være taget til Ajax nu. Jeg tror, det er... Ja. Der er en, der siger, det er Uri. Han siger, I ligner 2 semi-pro-gamere. Nu vi er ved det, Uri, så spiller jeg jo faktisk et ret stort online-spil, hvor jeg ligger og balancerer lige omkring nummer 1000 i verden. Så jeg lidt er jeg måske. Møller jeg ikke. Han gamer ikke overhovedet. Jeg gamer ikke. Jeg better, Pelle. Ja, præcis. Det er det, jeg bruger min energi på. Okay, så lad os få det overstået. Lad os bare få det overstået. Møller, han spiller sådan her i går. Bum. Jonas Vind scorer et mål. Bum. 1,94. Faktisk et lidt modigt bet. Ja, han er jo en fræk fyr. Jeg spiller den her. Masser af mål. Over 3,5 mål. Jeg rammer ved siden af. Det resulterer i, at vi nu kan se Møller hæve armene op, når det her kommer på. Værsgo, Møller. 763 bananer til dig og 522 til mig. It's early days. Alle kan danse en sommer, vil jeg sige, Møller. Så det er så bare slap af. Det der. Jeg skal nok... Nu får vi den lige stor, så ingen er i tvivl om, Møller han fører her. Det, som man nej, siger. Men det er jo sjovt at bette på den her måde. Vi spiller en 100-kroneseddel hver. Det er, hvad vi kan tåle at tabe, så det skal vi også huske at sige, når vi promoverer Unibet, så er det jo underholdning for voksne, og man skal ikke spille for mere, end man har råd til at tabe. Og vi gør det jo, alle mulige gør det, for jeg gør det simpelthen for spændingens skyld, så det bliver mere spændende, så det er sådan et ekstra krydderi på en kamp.
for mig. Jeg gør det ikke. Jeg har ikke nogen illusion om, at det skal redde min næste ferierejse eller noget af den stil. Ja, det er sådan, jeg spiller i hvert fald. Skolefodboldligaen, er der nogen, der det kalder samme, det der østeuropæisk? Tak for det, Rune. Den er modtaget. Det er godt set. Så siger men Sebastian. Altså, dejligt at pille tilbage. Bogen, ikke? Hvis det lykkes. Ja. 30 mil på bogen. Ja, folk har været meget. Der var også folk på Copenhagen Corner i går, der spurgte til dig og så videre. Nej. Så jeg fortalte, at du havde været både bortrejst og indlagt og alt muligt. Nej, du har ikke været indlagt. Det er pjat. Nej, det skal man ikke pjat med mig. Det kunne jo faktisk godt være sandt. Så, nå, men, ja, men Møller, inden vi lige skal til de fem påstande, for det skal vi lige om lidt, så vil jeg lige spille et lille klip her, og så kan du måske bagefter fortælle, hvad det drejer sig om. Det kommer på her. Mm. Og der skete bare det for Corner, at han måtte gå om et år, så han blev et år forsinket jo, for han kunne træne fuldtid med FC København. Og det pushy i den her, det er, at da han bliver solgt, eller sjov historie er, at da han bliver solgt til Cardiff, der får han jo studenterhund på om onsdagen. Og om fredagen, så skulle han ud og køre med vognen. Og ja, det var lige før, der var mandsopdækning på ham. De sagde, du må ikke forlade vognen. Du må ikke gå ned ad trappen. Du må ingenting. Du skal ikke drikke en eneste øl, fordi om lørdagen skulle de jo flyve over og skrive den her store kontrakt over i Cardiff. Ikke? Så han når, Corner når simpelthen lige at blive student. Jamen, ja, det var en vild uge jo. Altså, hue på først om onsdagen, ja. Og så en kontrakt af den størrelse over i Cardiff om lørdagen, ikke? Ja, så skal man ikke ligge op på toppen af studentervognen og kaste vodka ned i svælget. Ja. Møller, hvad er det, vi hører her? Jeg kan jo høre, du med i hvert fald, og nogle andre, jeg kender. Det er rigtigt. Og frem for alt så er Michael Mio Nielsen, kæmpe FC København-legende, Legends-klub-medlem, og i den her sammenhæng tidligere chef for FC Københavns Talentakademi. Han er med, Michael Raklin er med, og jeg er med. Og det er jo fordi, det kommer fra vores podcast, Sundays podcast, vores episode 3, som handler om talenterne. Og det, han fortæller her, det er jo om Corner, som er jo et af FC Københavns mange talenter, som er solgt for mange penge. Ja, og jeg synes, nu har jeg jo hørt det, og jeg synes jo alt, hvad vi laver, er fedt. Men det her er jo fedt. Jeg synes, noget af det, han også fortæller om, det er jo de her forskellige veje ind. Altså, Mo har jo taget den der vej med at blive rykket op i førsteholdstruppen, træne med, være med i nogle træningskampe, nogle træningslejre, få lidt indhop, få lidt mere, ryge ud igen og være på, hvor der spil så andre, mange kampe. Som... Ja, hvor der så mange, andre, mange kampe. Hvor der så er andre, som VK for eksempel, eller Corner, der kommer ind, altså mere eller mindre out of the blue, og bare smadrer igennem. Så der er sådan forskellige veje, og det er jo ikke altid, det lykkes hverken det ene eller det andet, men det snakker I blandt andet også om. Så ja, det er spændende. Altså, vi snakker om det der med, hvordan man får, altså hvordan man ved, hvornår talenterne er klar, og VK, som du nævner, blev kastet ind. Han var nummer 3 i rækken, ikke? Men blev ind nogle tilfældigheder og en skade osv. kastet ind og tog den plads. Der, ikke? Så sådan kan man også gå fra at være talent til at være fast hos FCK. Nå, der er en, der er med mig. Christian Friis, han skriver, det er jo heller ikke fair for Pelle, når vi vælger at holde clean sheet. Helt ærligt, Christian, jeg er helt enig. Altså, nu er målene sejlet ind om ørerne på os. Og vi har jo også en 10.000% chance til sidst, som en eller anden tosse vælger at sparke på overlæggeren, hvor man tror, det er løgn. Altså. Men ja, det er, sådan er det jo. Stolpe ud, stolpe ind. Sådan er det. Der er en, der spørger her. Og det kommer ved du, faktisk... jeg opdagede, da jeg kom hjem, Pelle? Nej. At jeg privat havde spillet under 3,5 mål. Det havde jeg glemt. Nå. Så det var simpelthen dobbelt triumf. Dobbeltskrumpf. Nå, Henry Lykkegaard Bergeø spørger her, har vi solgt mesterskabet med salget af Mo? Det kommer vi tilbage til, det kan jeg godt love dig, Henry. Så det kommer vi til at snakke. Men skal vi ikke bare hoppe ud i vores... nu går Møller. Hej, hej. Rygter om vind til Gladbach. Er der nogen, der skriver? Hvad hedder det? Skulle vi bare hoppe ud i nogle påstande, David? Lad os da gøre det. Lad os gøre det. Du kender reglerne. Til at starte med må du kun sige ja eller nej, og så får du lov at uddybe bagefter. Påstand nummer 1. Vi er et af Danmarks bedste hold. Ja. Påstand nummer 2. Mo var blevet i FCK, hvis vi skulle spille Champions League. Nej. Påstand nummer 3. Mos transferdato viser, at klubben vil gøre alt for at sikre gruppespil i Totokoppen. Altså det her med, at han først forlader os efter... Jeg forstår Sivasspor-kampen. Ja. Ja. Påstand nummer 4, men åbenbart intet for at sikre det danske mesterskab.
det kan jeg jo hverken svare ja eller nej til. Eller jeg kan kun svare ja, nej, men det bliver så jo. Godt. Påstand nummer 5. Det er vildt at få 100 millioner kroner for en spiller, der har spillet 8 gode kampe. Nej. Godt. Nå, Møller, lad os lige komme tilbage til virkeligheden her. Påstand nummer 1. Vi er et af Danmarks bedste hold. Lad mig lige forklare, hvad det er, jeg hentyder til her. Jeg sidder og hører jeres udmærkede podcast, og der siger Michael Miu så helt uimodsagt, jamen FCK er jo et af Danmarks bedste hold. Og det er jo sådan lidt den retorik, der desværre ligger lidt omkring holdet nu. Vi er et af Danmarks bedste hold. Altså, vi er lige så gode som Randers og Midtjylland og Brøndby og AGF. Nej, for de er jo ikke nogen af Danmarks bedste hold. AGF er ved at rykke ned, og Brøndby ligger langt under stregen til mesterskabsspillet, og Randers, ved jeg ikke, hvor ligger lige nu, en 3, 4, 5 3, stykker. 3, 1 point efter os, så skal du heller ikke blive mere kolde høen. Men FC København er jo et af Danmarks bedste hold. Men det sjove er bare, for PT et af de to bedste. Dengang, hvor jeg holdt med FC København, skulle jeg til at sige, altså dengang, hvor det var sjovt at være FCK, der var vi jo Nordeuropas bedste hold. Vi var bedre end Hamburg. Altså, der var ikke nogen, der kunne slå os i Norden. Du skulle ret langt sydpå, før der var nogen, der kunne blive skære med os. Jeg er bare nødt til at sige til dig, Pelle, at hvis du ikke lå og tog på efterskole og i Legoland og alt muligt, så ville du have været i parken disse par gange. Og jeg tænkte faktisk, da jeg kørte hjem i går, at det er rigtig, rigtig skægt at være FCK. Og det var faktisk nærmest noget i den stil, jeg tænkte. Det er faktisk rigtig, rigtig fedt at være FCK for øjeblikket, fordi der bliver spillet nogle sindssygt fede kampe, og man får faktisk som FCK-fan nogle absurd fede og store oplevelser. Jeg siger til dig, det var fedt at være i parken i går. Ja, jeg har kun set den på Fast Forward, og kan jo se, at der skal en kvejer til for dem for at sætte os i gang. Det skal man selvfølgelig heller ikke være for fint til at tage ja til. 50 minutter ind i kampen mod Sønderjyske, der har skiftet træner, og som har samlet lige så mange point, som her følge har. Men ja. Ja, og du kan jo takke Jonas Vind også for, at dit bet ikke gik hjem, ikke? Fordi han har jo en på stolpenlandet, ja. Hvor han gjorde jo fuldstændig, hvad der passede ham igen, og leverede kugler til de andre, ikke? No. Men vi er ikke det bedste hold, men ja, det tror jeg, vi bliver, og vi er tæt på at være det bedste hold. Midtjylland skal snuble én gang, hvad de jo gjorde adskillige gange i slutspillet, og så ligger vi nummer et. Vi kan jo selv være med til at hjælpe dem med at snuble om en lille måneds tid. Mm. Det kommer vi tilbage til. Præcis. Påstand nummer 2 kommer her, Møller. Den dækker lige for mig. Mo var blevet i FCK, hvis vi skulle spille Champions League. 2,5 år tilbage af sin kontrakt. Hvorfor skulle han nogen steder, hvis han kunne komme ud og spille Champions League? Jamen altså, som vi hørte, så har FC København lovet Mo, det er jo ikke som vi hørte, det er noget Farsom fra BT, han har fortalt, at man har lovet Mo, at hvis han kommer med en køber med 8-10 millioner euro, så kunne han få lov at rejse. Og derudover så har man jo tydeligvis budgetteret med at sælge for i hvert fald 150 millioner i regnskabet. Og derfor så skulle der sælges et stort salg. Det har vi hørt ting tidligere, som har indikeret, at man skulle. Så det har ikke noget at gøre med, om man kvalificerer sig til det ene eller det andet. Mit argument vil så bare være, at hvis man ikke var med i Mickey Mouse-koppen eller i skolefodboldsturneringen, hvor man kan vinde en ekstrablad t-shirt, så havde man jo haft 120 eller 240 millioner kroner, så kunne man have sagt nej. Så må man have lavet Mo spille der, gør det pis godt, og så kunne man have skudt ham afsted til Premier League for 170 millioner i stedet for. Altså, det er jo fordi vi ligger, hvor vi ligger og roder rundt, at vi ikke har de muligheder for at holde på spillerne og sælge dem for den rigtige værdi, men skal slippe dem for tidligt. Jamen, det er jo FC Københavns forbandelse, at vi ligger der, hvor vi er nødt til at love spillerne nogle ting. Og hvis man har lovet Mo, at han kan ryge afsted for 10 millioner, når han så kommer med en køber, der vil give 10 millioner, så er der jo ikke, så er det jo lidt lige meget, hvad man skal spille og ikke skal spille. Så kan det være, at Mo var blevet. Og så vil jeg godt lige igen korrigere, altså din Mickey Mouse t-shirt, eller hvad du kaldte det, det er jo trods alt 30 millioner. Det er jo også penge i den her tid. Men det er jo så igen ærgerligt, ligesom det her med, at vi er et af Danmarks bedste hold, at 30 millioner kroner betyder noget i vores fodboldklub, det skulle man jo næsten tro var en joke. Altså, det gør det i alle danske fodboldklubber. Ja, det ved jeg godt, men der er jo en klub ude på Vestegnen, som er ved at lave en herfølge, som får 120 millioner for ikke at gøre noget, altså ved at købe første divisionsspillere. Altså, det er død ærgerligt, men tilbage eller frem til den næste her. Det synes jeg ikke er ærgerligt. Det synes jeg er mega sjovt.
at de får 120 millioner kroner? Ja, hvis de laver en herfølge, og at de netop ikke bruger penge heller før, selvom man skulle tro. Det har jo heller ikke, altså flere sæsoner har det jo heller været sådan i FCK, at man brugte pengene for at sikre kvalifikationen, men at man brugte dem, hvis man kvalificerede sig. Men der skal nok komme spillere, det ved det, ja, der kommer det skal, i hvert fald to, de er jo i går. Ja, hvad hedder det? En anden ting, som jeg lige vil reklamere for, det er, hvis man går ind på vores site under det menupunkt, der hedder klumme, så ligger der en klumme, som Dan Hammer har skrevet, hvor han beskriver det her med, at der kun er plads til én nummer et i Danmark, hvor vigtigt det er. Altså, vi er ikke en større liga. Det er simpelthen så vigtigt på grund af de penge, der ligger i Champions League, at blive nummer et og blive ved med at være det. Så den kan jeg anbefale. Påstand nummer tre kommer her, David, hen over mig. Mos transferdato viser, at klubben vil gøre alt for at sikre gruppespil i Toto-koppen. Jamen, det korte svar er ja. Jeg ved, at PC han har insisteret på at beholde ham til kvalifikationen, den var sikret, så det er rigtigt. Mm. Hvad synes du om sådan en hvad hedder det, ting, at man ligesom siger, jamen, det må I gerne, men vi skal simpelthen have med i den kamp? Det synes jeg, er rock og fedt. Altså, Brøndby tager der sin bedste spiller ud i tre kampe, uden at have solgt ham, og ender jo med at være dybt til grin. Og vi beholder Mo, selvom han er solgt for 100 millioner, og alle holdt jo været i går der til sidst, da de, er det Magdal Hente, der flæsker ham, ikke? Gusten fætter. På alle mulige måder, ja. Det er, ja. Så det synes jeg er mega fedt. Ja. En ting, Møller, som jeg også griner lidt over, nu vi lige snakkede Brøndby, altså de får en 2-0 i Odense. Hedlund er alene med målet, og så ender den alligevel 2-2. Det kan jo ikke andet end at varme det FCK-hjert på sådan en weekend der. Jamen, de formår at levere underholdning, og det er jo fuldstændig fantastisk. Ja. Nå, næste påstand er, bum, hen over mig, men åbenbart intet for at sikre det danske mesterskab. Jeg har hørt mange røster, blandt andet Smølle, som jo er en ivrig debattør og en mand, der kender FCK bedre end de fleste, sige, altså, hvis man synes, han er så vigtig, hvorfor beholder man ham så ikke? Altså, betyder det ikke noget at vinde det danske mesterskab? Det er jo mere end 100 millioner kroner værd at vinde det danske mesterskab. Og det er jo ikke sådan, så han bliver 0 kroner værd. Men det har jeg jo svaret på, og jeg vil sige, Smølle ved også godt, fordi han er klog, og han er observant, og han kender Ståle Solbakken udmærket, og han forstår endda også norsk, og han har hørt Ståle fortælle om de mekanismer, som jeg ridsede op lige før, nemlig at det ikke er FC København, og i den her sammenhæng Peter Christiansen 100% der bestemmer, fordi man har altså lovet Mo og hans bagland, at han kan komme afsted, og det kommer han så. Og ligesom man i sin tid havde lovet Robert Skov, at han kunne komme afsted på et rigtig dårligt tidspunkt. Nu vi lige snakker bagland, så er det jo en ting med ham, det er Hakan Sentikaj, eller hvad han hedder, som påstår, at han er hans agent, men Mo har ikke nogen agent registreret hos DBU, det bliver også noget af et slagsmål. Men det... Ja, men det er jo der er en dansk agent indover os, som er en af de tunge drenge, jeg kan ikke huske, hvad han hedder. Nå, min næste påstand, den er sådan måske lidt modstridende. Det er vildt at få 100 millioner kroner for en spiller, der har spillet 8 gode kampe. Altså, Mo har jo spillet, snart 86 kampe eller sådan noget for FC København. Han slår vel først egentlig til, har jeg hørt onde tunger sige, at han forærer mesterskabet til Brøndby ved at slå Midtjylland på hjemmebane. Og så har han spillet rigtig godt i de første kampe af sæsonen her. Men altså, det er jo ikke sådan, at han har shined i 100 år. Han har jo været talent, hvor man har ligesom savnet at se ham brænde igennem. Ja, men Mo, han har bygget på, og nu brænder han helt vildt igennem. Og derfor så er jeg heller ikke en del af det heppekår, der står og råber, at PC skulle have mere for Mo. Jeg synes, det er et fremragende salg at sælge en spiller, der har spillet 83 kampe, hvis man trækker pokalturneringen fra, og scoret 13 mål for 100 millioner. Det synes jeg er helt ekstremt flot. Man sælger ham på forventninger, og derfor så er det jo også et lille sats, og det ville også have været et sats at beholde ham. Der kan ske mange ting, som han selv sagde flere gange i går. Du hører ikke mig i det kor. Jeg synes, det er flot. Jeg er bare ærgerlig over, at man ikke har ro i maven til at beholde ham en sæson mere, og kunne skyde ham af til Premier League, hvor pengene alt andet lige er større. Men ja, sådan er det. Du har hørt mig. Ja, jeg har hørt dig. Jeg har også hørt dig sige, at der kommer nye spillere. Når vi er ved det, så lad os lige kigge på en ny spiller. Eller en måske ny spiller. Nu skal du tage Andri Fana Baldursson.
Andri Baldursson, som kommer nede fra Bologna, hvor vi jo kender Andreas Skov Olsen, der spiller, og vi kender, hvad hedder det, Federico, som spiller dernede. Han er kommet på en lejeaftale, David Møller, et år med en købsoption. Hvad hedder hans far? Han hedder Gudmundur, det ved jeg sgu ikke. Nej, han hedder jo Baldur. Det er Baldur. Jo sådan, islænding, de får jo efternavn efter farens fornavn. Åh, for fanden, genialt. Han hedder Baldursson, fordi Baldur. Hans far hedder Baldur. Baldur, Baldurs Baldur. Søn. Nå, okay. Det er stærkt. Det er stærkt. Men så er de ikke samme efternavn. Det er jo super spændende. Han har spillet CA-kampe. Jeg kan ikke huske, hvor mange. Det læste jeg tidligere i dag. Ja. Men ja. Jeg har fra lidt kilder, som jeg ikke kan røbe, men som er meget tæt på truppen i Bologna, så meget kan jeg godt sige. Så det er nogen, der har spillet sammen med ham, som siger, at ham det er han altså ikke klar til at gå ind på SK's førstehold på nogen måde. Han har heller ikke altid trænet med Bologna dernede med førsteholdstruppen. Det er en spiller, som vi skal se an et år og se, om vi vil købe. Det er i hvert fald den melding, der kommer fra nogen, der har trænet med ham hver eneste dag. Men jeg betragter det også som et halvt talentkøb, men selvfølgelig ser man ham an, og det er jo lige præcis det, man gør, i og med, at man leger ham med en købsoption. Jeg havde hørt den varslet, at det, der ville ske noget i dag, men netop omtalt som noget talentagtigt. Jeg var sgu lige ved at kigge på, hvem der har spillet med nummer 18 før i tiden, for at se, om man kunne finde nogle eksempler på nogle spillere, der var slået igennem, som havde spillet med nummer 18. Men så langt kom jeg ikke. Men velkommen til André. Det er jo også... Det ville jo også være et tal, du ville kunne få rettet din tatovering til, hvis du bliver træt. Hvis det pludselig ikke er Per Biel, men der kommer en eller anden Brøndby Reject eller sådan noget, spiller nummer 16. Ja. Så kunne du jo lige få den streget op. Malet op. Ja. Altså, den er efterhånden så udtværet, at man ikke kan se, hvad det er. Altså, jeg kan påstå det hvad som helst. Det er en drage, eller det er kinesisk tegn. Den skal være en del af et stort dødning af hovedet. Ja, præcis. Men altså, vi har jo før haft noget islandsk power, og det har jo sjældent været dårligt i FC København, de islændinge, vi har haft. Rurik, det dårligste bekendtskab er vel Sølvi Ottesen, midterforsvar, som jo gjorde det godt, men ikke fik en særlig lang karriere i København, men ellers har det da været en succes med islændingen i parken. Jamen, jeg er fuldstændig enig, og jeg diskuterede også med kokken ude på arbejdet i dag, Jesper, som er en glødende FC København-fan, og det er jo rigtig dejligt, når man har arbejdsplads i Glostrup, at man så har en nabo, som er en kæmpe FCK-fan, og endda laver god mad. Og der snakkede vi om det der med, at om FC København var ved at tynde lidt ud i det danske og det nordiske, og så måtte vi jo blive enige om, at det her, det var jo trods alt en lidt nordisk indsprøjtning. Vi får lidt hjælp. Dennis, Mads, Morten og Dennis en gang til fortæller, at både Nicolai Jørgensen og Alvaro Santos har spillet med nummer 18, så det er ikke noget helt sløjt nummer. Tak for hjælpen, drenge. Men jeg tror også, jeg tror på den anden ende har ham der Mark Reiter, som Ståle hentede med fra Wolves, også spillet med nummer 18. Så det er lidt blandet bold, så det er det jo, når man kommer derop. Carsten Fredegård, nummer 18. Så ja, okay, der er nogen, der får kigget i analerne, som det vist hedder, når man kigger lidt tilbage. Fredegård, en af de heldige spillere, som var en del af det første Copenhagen Sundays. Ja, så, præcis. Ja. Stefan K. Hansen det, havde nummer 18. Lusse Petersen hedder han så med. Lusse, det er et genialt navn. Husk Stefan K., som jo lavede et hattrick i en kamp. Vi hentede ham fra Viking på Bornholm, tror jeg, som et ung talent, og han fik... Stefan K. og fik debut allerede som 17-årig. Var sådan lidt en... Havde et sjovt tyngdepunkt, og blev vist heller aldrig til andet end et stort talent. Forlod også til Lyngby eller et eller andet, og sejlede rundt i nogle minutter. Jeg overvejede en kamp, hvor han mistede en fortand eller to, og jeg var faktisk i omklædningsrummet bagefter af en eller anden grund, og der sad legendariske Carsten Åbrink og sagde til ham, ja, det sidder ikke at pive over en brækket tand, vel? Fordi Carsten var jo gammel ishockeyspiller. Det kunne ikke chokere ham med sådan en ryddet overmund der. Møller, nu er vi i gang med gamle anekdoter. Gider du lige at fortælle en historie om en ishockeykamp, du var til, hvor der også var noget, der blev smadret? Godt nok ikke tænder. Ja, hvis man kigger godt efter, så kan man se, at jeg har et ar her, fordi jeg fik en puk i hovedet. Vi skal lige sige, at Møller spillede ikke ishockey. Nej, jeg sad på tilskuerrækkerne, men det var ude i Røvovre, og så var fjenderne fra Rungsted,
på besøg, og det burde jo være omvendt, ikke? At jeg var hos Rungsted, og så var svinene fra Rødovre på besøg. Men det var omvendt, og det var vores gamle ven, Martin Hillmann, den store 7-9'e, der havde taget mig med, og det blev aldrig noget kærlighedsforhold mig i ishockey. Jeg fik en puk i hovedet, og blodet flød, og mine briller flækkede. Jeg blev syet ned under tribunen, og jeg fik noget tape på brillerne, og så tog vi på park, mig og Hillmann. Det var legendarisk. Der mødte jeg jo et hele FCK-truppen, så det var på alle måder en fantastisk gang. Det var dengang, hvor de gik meget i byen, men der var også nogen, der var sådan lidt kiggede på dig. Nogle af de der ishockey-spillere var sådan, slap dog af, der var ikke sket noget, blodet fossede bare ud, altså det var... Jamen der var sådan en hård kerne af Rødovre-fans, da vi blev sådan hjulpet ud, så... så var jo bare syner for... det er... Det var ikke det er ikke som nu, hvor hvis man får bolden i hovedet, så får man Pepiels trøje og så videre, som det skete til forrige hjemmekamp, eller sidste hjemmekamp. Nå, hvad så er det? Nu vil jeg gerne lige vise nogle billeder fra kampen i går, som du har taget. Og så bagefter, så skal vi snakke om Man of the Match, fordi sådan en er der blevet kåret. Der kommer lidt billedkavalkade her. Der er Pep Biel her, der er scoret. Falken er glad. Der er nogle spillere, der diskuterer der bagved, kan jeg se. Så er der et billede her, Møller, som du har fået sat lidt video på. Du havde en lille kavalkade. Hvad foregår der her? Jamen, det er jo Pep Biel og Seca, som endelig danser den dans, som de havde lavet for et par kampe siden, vil man kunne huske, at Seca sad på bænken, og Pep Biel scorer og jubler helt kort, og så løber han ud og giver Seca et kram. Og der har de altså bagefter fortalt mig, at de havde indøvet en dans. Men okay. Pep Biel løber ud til Seca og krammer ham, og siger, vi laver ikke dansen. Og så i går, så laver de altså dansen, og man kan godt se, hvem der er primus motor i det der danseshow. Altså, det er sikkert, der er den helt store dansehelt, men Pep Biel, han følger med, og hvis man kigger ind på vores Facebook eller Instagram, så kan man se en lille animering, jeg har lavet af de billeder, jeg tog af deres dans. Det skal man gå ind og se. Og nu vi snakker dans, så laver gulddansen, så er det jo fint, at vi får nogle nye dansetrin i FC København. Lige præcis. Det var lige min tanke om det der, det er den nye gulddans. Præcis. Nå, der kommer et billede mere her. Det har vi været lidt omkring. God bedring, Ahmed, og god bedring, Akker. Der var nogen, der var sådan helt, hvad fuck foregår der, men det er åbenbart et kælenavn til... Ja, jeg sagde også i mixen, jeg synes, det var et lidt uheldigt kælder. Ja, det vil jeg også sige. Men noget, jeg lægger mærke til der, det er jo, at Vind har jo været tjekket og kunne få trykt en t-shirt, og så kommer Mo med noget, han lige må fedte sammen med en kridtpind ude i omklædningen. Og hvis man lægger mærke til det, så er det jo bogstaverne fra trøjerne, som Vind har fået lavet en trøje. Så han har fat i Martin Nør, ikke, og sagt, ved du hvad, Martin, jeg skal sgu lige, og sådan. Og det har Martin selvfølgelig fikset, som den flinke mand han er. Og Mo, han har fået kitmanden, så det er altså en af kitmændene, der har lavet den der trøje til. Men er det ikke lidt røvet, undskyld, jeg siger det, at Vind ikke har tænkt, hey, jeg får sgu da også lige lavet en til Mo, nu er jeg i gang, for fanden, eller lige tekste ham. Skal jeg ikke få lavet sådan en til dig? Jo, det ville da være fedt. Nå, what ifs. Det er jo fedt. Jeg synes sgu, det er meget sjovt, det der. Jo, det er da super fedt, at de gør det, og det er da super fedt, at man ikke er glemt, bare fordi man ikke længere spiller i trøjen. Og så kommer det her billede, som måske bliver et af de sidste, vi ser af ham på den måde her. Ja, altså jeg har taget et mere, som vi skal se lidt senere, som jeg nærmest synes var så modigt. Men ja, det er Mo, der klapper, da han bliver skiftet ud. Og Mo, der selvfølgelig lige klapper hele vejen rundt til parken, ikke? Til alle tribuner, den dejlige dreng. Ja. Så ja, det er måske et af de sidste billeder. Jeg tror nu, som sagt, han spiller torsdag, men ja. Det går vi da alle sammen ud fra, at han starter inden torsdag og er med til at slå Sivasspor ud. Der var en, der skrev tidligere, nu kan jeg nok ikke finde en kommentar, men skrev, at de havde tabt 2-1 i dag til Trabzonspor, så det bliver ved med at gå dem dårligt i ligaen også. Hvad hedder det? Godt. Ja, det er jo fint. Det var Henrik Hansen her, den kommer lige på, at Sivasspor tabte igen i dag, Trabzonspor 2-1. Så det er jo fint, at de bliver ved med at fable rundt, når vi skal møde dem næste gang. Lad os lige kigge på Man of the Match fra i går. Vi har jo sådan, at vi kårer Man of the Match, eller det gør vi ikke, det gør I. Efter hver kamp, så kommer der et link op. Man kan også bare vade ind på websitet copenhagensundays.dk, så stemmer man, giver man alle spillerne karakterer, og så offentliggør vi de fire bedste, og det har vi gjort igen, og det ser simpelthen sådan her ud. Bada bing, bada boom.
Er det tredje eller fjerde gang i den her sæson, at han bliver man of the match? Det er noget i den stil i hvert fald. Ja, det er noget i den stil, ja, lige præcis. Og det var det billede, jeg talte om før, ja, af Mo, da han helt til sidst går ud, og der bliver råbt af folk, der vil have hans trøje og sådan noget. Ja. Ikke? Og han går og klapper og ser en lille smule som ud, synes jeg. Men det har også været en stor del af hans liv her. Du insisterer stadig på det skide komma der, mand. Det er så sjovt. Nå, det er en intern snak. Jeg gør det ikke på Unibet mere. Du har jo sagt, det er en del af deres design, men hos Unibet, der er det punktummer. Det kan vi diskutere. Men altså, Pep Biel får også en flot karakter. Vind og VK, det er jo... altså, der er gode karakterer. Men der er også nogen, der ligger lavt. Ikke fordi vi sådan skal oute nogen, men altså, jeg synes faktisk, at de her afstemninger er ret gode, fordi det ikke bare er sådan en roseklub. Altså, der bliver også givet dårlige karakterer, hvor det hører til. Og så er der jo også sådan lidt, det har vi snakket om før, der er sådan lidt popularitetskonkurrence i det. Nu så jeg helt tilfældigt, at Anker blev kørt under bussen. Og det tror jeg jo kan være lige så meget, fordi at man er mega glad for Kevin Dix for tiden, altså med rette jo. Så nogle gange, så spiller der også lidt følelser ind i det. Det er ikke 100% nøgteren. Ja, men jo bemærkelsesværdigt, at det er tre FCK-talenter, der er tre af de fire bedste i går, ikke? Det er apropos vores talentsnak. Præcis. Nu kommer der lige en her, fordi vi går jo snart ind i de sidste 7 dage af transfervinduet her. Nogen, der har hørt noget om, at jeg skulle være på vej væk. Bordeaux bliver nævnt. Det har jeg set flere steder også. Jeg ved ikke, om det er den samme kilde, der popper op. Men kunne det være, Møller, Lerager, som jo blev udråbt af... Ja, det var derfor, han havde ondt i maven i går. Til Danmarks bedste midtbanespiller, eller i hvert fald Superligaens bedste midtbanespiller, og nu er han altså holdt fuldstændig ude af holdet, og har jo været det i hele sæsonen her. Kan det være, at man ligesom kigger på ham og siger... Han har spillet lidt, ikke? Jo, det ved jeg godt, men han har jo ikke startet inden, altså, så det er jo sådan lidt... Han skulle være startet inden i går, men så bliver han syg, men ja, det kan da være, at det er Bordeaux-syg, og ikke Roskilde-syg. Ja. Det skal jeg ikke kunne sige. Jeg har ikke hørt noget om det. Alle eller Dix i København, jeg tror, det skulle stå elsker. Alle elsker Dix i København, skriver Jonas Aumann Nagel. Ja. Det må stå for han egen regning. Han er så regnbuefamilieagtig, så det er så skønt det hele. Han fik ondt i maven i går og skulle ikke spille. Nej, lige præcis. Sikkert skulle have haft en lille pause igen. Det synes jeg faktisk var lidt overraskende. Men der var nogen, der skrev, at han så slidt ud, sikkert. Ja. Han ender jo også, det har jeg et billede af, jeg var lige ved at sende det til ham, men jeg skånede ham. Han får jo altså bolden eller en fod lige i kuglen, og han ligger, jeg har et billede, hvor han ligger og skriger. Det ser virkelig, virkelig ikke rart ud. Hvorfor ser vi ikke det? Jamen det synes jeg måske, det ved jeg ikke. Det kan være, vi ser det på et tidspunkt. Ja. Men ikke endnu. Ikke nu. Ikke nu. Det er ikke i systemet, desværre. Jeg smider lige noget på. Skal vi lige høre fra vores venner? Ja, det skal vi da. Det skal vi da. Nu skal vi trykke på de rigtige knapper. Nu skal vi bare se op. Står der, Møller, og flagrer med noget plastik, med noget tøj i. Der er flere, der har købt de her trøjer, og vi havde jo skrevet over 14 dages levering på dem, og nu er de altså på vej ud til jer, alle dem, der har købt. Så hvis I skriver os, hvor de bliver af. Plus moms, så er de altså på vej. De er super fede. Jeg har ikke fået nogen endnu. Fuld gang. Jeg pakker på livet løs, og det er hele min stue er fuld af t-shirts, så vi er ved at sende dem. De er simpelthen på vej ud. De er super fede. Nå, men lige tilbage til Unibet, som var på her. Altså, grunden til, at vi jo anbefaler dem, er jo en ting er, at de støtter os. Så der er vi jo allerede lidt biased der. Men de her er jo også
mange år i sponsor FC København, de selv FCK-fans, og så har de altså også de højeste odds på FC København, så hvis man vælger at spille, så er det jo et oplagt sted at lægge sine kroner, fordi at man både støtter klubben, støtter os meget, meget lidt langt hen ad vejen, hvis vi skal være sådan, men man får simpelthen også mere for sine penge, hvis man spiller hos Unibet. Det er rigtigt. Det er fuldstændig rigtigt. Og, det, og så er det, vi husker at sige, spil ansvarligt og lad være at spille for mere, end du kan tåle og tabe alt det. Møller, eller, hvad hedder det? Og skal du være lige så god til det som... som David. Mig. Ja, præcis. Hvad hedder det? Der er nogen, der skriver, der har voldsomt meget lyd i den reklame. Det må vi kigge på, Tim. Det skal jeg nok prøve at gøre noget ved. Det er frygtelig irriterende at høre på os sådan her, og så kommer den derop fuld brav. Og det må jeg undskylde. Det skal vi nok prøve at få kigget på. Hvad hedder det, Møller? Vi går ind i et transfervindue nu, men vi står jo også lige på tærsklen til en landsholdspause. Hvis vi lige kigger på kampprogrammet her, så kommende kampe, Dux, den kommer der. Sønderjyske er vel overstået, 3 point på kontoen. Randers snubler, så vi nu ligger nummer 2 efter Midtjylland, og det gør det jo endnu mere spændende at se på. Vejle ude, det er jo, det skal jo være 3 point. Vejle ligger helt isoleret bund, de har 1 point, de har lige skiftet træner. De fyrede ham der Kajt, som de havde købt for penge i Lyngby. Og så tabte de i dag. Så tabte de i dag til Nordsjælland. Yes. Så det skal jo være en... Det går jeg da ud fra i hvert fald. En 3-point-ting. Ja. Og så går vi ind i en... Nu har jeg faktisk ikke set, hvem Midtjylland møder, men lad os bare sige, at de vinder deres sidste kamp inden landskampspausen. Så har vi jo en landskampspause, som også er... nu går jeg lige væk fra skiltet der. Som jo også markerer afslutningen på et transfervindue. Og så lige efter det, så står vi jo der, hvor vi... Altså alle har handlet, alle har solgt det, de skulle, og købt det, de skulle, og så starter Superligaen ellers med et brag af 2 kampe for vores vedkommende, som jo er Randers ude og Midtjylland hjemme. Jeg kan ikke huske, om der er noget i Europa, men der bliver vel blandet nogle Østeuropa-kampe ind i det her puslespil. Men altså, vi er da ligesom i gang, når vi skal møde Randers og Midtjylland, så er der da spænding på. Det bliver pisse spændende, og igen må jeg altså lige anholde det, du siger, fordi efter Sivasspor-lodstrækning, tror jeg, efter sidste kamp... FCM faktisk, skal møde Brøndby her nu. Det bliver også spændende. Undskyld. Der sad jeg i vores i gruppe og postede nogle af de modstandere, det også kan blive i den der turnering der. UEFA Europa Conference League, som den hedder, kort om måneden. For det kan blive nogle fede ture. Noget Berlin og noget, ikke? Ja, det kigger på. Der er en, der spørger. Christian Friis spørger her. Kører I en transfer special på sidste dagen? Ja. Det gør vi. Det gør vi. Vi er lige i gang med at planlægge hvor og hvordan og sammen med hvem og sådan noget, men det kommer vi til at gøre. Ja. Og vi skal ud og køre til lufthavnen, hvis der bliver noget at køre efter, eller ind til Dangletære. Det bliver fantastisk. Og med hensyn til, du sagde før, skal jeg lige sige, at landsholdsudtagelsen er i morgen, og vi får simpelthen en ny VUC. Gammel VUC har vi jo kvalificeret til at komme ind på Journalisthøjskolen. Det er stort set 100% vores fortjeneste, at han kom ind der. Ja, kæft, det var et blankt canvas, da han startede så også. Det kan man godt tillade sig at sige, ikke? Det var det. Det var det. Fra Slagelse. Ja. Vi fik gjort noget af den fyr, og han er sendt videre. Og nu får vi en ny VUC i morgen. Starter Jens Emil, og ham skal I tage godt imod. Ham tager med til landsholdsudtagelse. Ja. Så det kan være, at vi skal stå og snakke lidt der. Det får vi at se. Det bliver sejt. Tror du, at det bliver touch and go? Tror du, der kommer noget? Altså, hvis vi lige skal tage, Møller, du siger 2-3 spillere kommer, eller siger du 2, eller hvor er du henne? I hvert fald 2. Ja, og hvor er det, vi... Jeg ser jo i hvert fald, at hvis vi lander under 3 forstærkninger, så kommer jeg til at tynde skid i resten af året. Altså, jeg synes jo, vi skal have en centerforsvarer, det er helt evident. Vi skal have en kantspiller mere, det er også helt evident. Det er ikke nok med Lux, ikke? Og så skal vi simpelthen også have en angriber. Det bliver for tyndt med vind og en polsk ven, der bliver skadet, fordi han skal tørre sig bag i, eller hvad det der uheld gik ud på, som vi ikke har fået at vide. Jeg tror, at det er lige præcis de positioner, vi kommer til at forstærke os på. Ja. Det er da dejligt. Erstatning for mor, der spørger Daniel Rasmussen. Tror I på, at Singer løsningen spørger Marius Tevez?
jeg ikke, skulle til at gøre det samme. Jo, det er svært. Der var nogen, der skrev, at han fik tre minutter, eller fik gode 10 gode minutter i går. Jeg synes, det er meget svært. Det må tiden jo vise. En ting er at være en god fodboldspiller, noget andet er at slå til i København. Det er jo ikke altid så nemt. Men hvor er det dog en fornøjelse at se, at Pep Biel, som jeg rækker hånden op og siger, ham har jeg godt nok været efter, den måde han folder sig ud på, når han får lov at spille sin favoritposition, det er skønt at opleve. Ja, og noget han også selv i tale sagde, at det er altså derinde, han bedst kan lide at spille, så det er fedt. Spørgsmålet er, kommer Sanka? Altså nu ved jeg godt, at vi ikke kan køre et gulometer på den, men hvor er du henne, Møller, på Sanka? Altså udladt af truppen i... I nu kan jeg ikke huske, at Galatasaray han spiller i sin... Nej, det er den anden. Det er Fenerbahce. Er udelukket af truppen, simpelthen ikke registreret til at spille i den tyrkiske liga. Bistår mangler en mand. Han gjorde det fint i de sidste kampe i slutspillet, da han var her. Er det en løsning, man bare går og venter på? Han går måske og lurepasser på, om man kan finde noget bedre. Hvis han ikke kan det, så hakker han til på en afslutning i København. Jeg står her og prøver at se ud som om, at jeg er frosset, fordi du bare snakker løs. Jeg skrev et eller andet sted forleden dag, at jeg tror, at vi må sige, at Sankarometeret er faldet lidt. Mm. Ja, okay. Pilen peger ikke på Sanka lige for øjeblikket. Nej. Der er, og jeg tror, vi har i tale sat det tidligere, vi kan ikke sige så meget mere om det, fordi jeg ved ikke, hvad det handler om, men der er et eller andet, hører vi i hans kontrakt, som gør det svært. Okay. Eller umuligt, eller et eller andet. Så, spændende. Ja, pas. Spændende. Det peger ikke i den retning. Der er sådan nogen, der ikke kan komme på sidste dag. Nej. Der er jo også nogen, der kan ryge ud. Altså, Jan Larsen skriver, så skal vi af med Oviedo eller Bengtsson. Det er vel også oplagt, at der både er en venstreback og en målmand, der vil føle sig så meget til over, så at det giver mening, at de kommer videre. Så der kan vel også ske noget på... Det er jo Oviedo, man har set på at få afsted, og så blev han skadet, og der var man sådan rimelig sikker på, at han skulle nok blive klar, så man kunne få ham skudt af. Ja. Der er nogle rygter her, Møller. Jakob Hinch, som jeg tror er en meget velorienteret mand, han skriver her, Sundays fest på Copenhagen Corner i landsholdspartisen, det siger rygtet. Skal vi committe et eller andet og finde en dato der, Møller? Det... Vi må have fat i Farsam og Michel, rygteeksperterne, at høre om det. Nå, har noget, det på, har sig. Noget på sig. Lad os, det er jo lige om lidt, der er landsholdspause. Jamen, det må vi kigge på. Kommer du, Jacob, hvis der er fest i pausen? Det tror jeg nok, han gør. Jeg kan godt drikke en kold øl og et lidt shot. Jamen, det kan jeg også godt. Og være 6 timer om at finde hjem. Jeg skal simpelthen huske, at når jeg går i byen i København, selvom jeg ikke bor så langt væk, så skal jeg bare tage et hotel, for jeg orker ikke det der fucking lort med at komme hjem, altså. Det, du kunne sådan en, du kan begynde at gå hjem. Ja, men jeg har jo engang jeg har lavet mange dumme ting inden brændert. Der er nogen, der skriver, vi skal ikke have hverken Sanka eller Vavro, det er for uoriginalt. Men der er jo også noget charme ved, eller både noget charme ved noget genkendelse, men der er også den her tryghed ved, man får en, der kender omgivelserne, kender presset, vi ved, hvad vi kan forvente. Altså på den måde er jeg ikke sådan, jeg er ikke imod at hente tidligere FCK-spillere tilbage til klubben. Det er jeg bestemt ikke. Jeg gad top godt se Vavro tilbage. Ja. Ja, men der er også nogen, der skriver, det er Kim Dahl, der skriver, men Sanka kan jo ikke erstatte Bøjler og David, så det bliver en bænkeplads. Det er jo også det, der måske lidt ligger og lurer nu, fordi hvis der skulle være plads til Sanka, skal man så smide VK ud og smide Bøjle på kanten, eller på venstrebakken, eller skal Bøjle ud og sidde på bænken, eller skulle, altså det er et pusle. Det ser stærkt ud lige nu, så der skal være en, om man så går ud og henter noget, der er gardering, så I don't know. Yes, jamen jeg er helt enig. Men Torup siger jo, han vil have 2 stærke på hver plads. Så der er jo nogen, der kommer til at sidde og kede sig lidt. Det er også en god idé. Det må også være sjovt at være, Peter Christiansen, ikke? Altså, han forlader AGF. Nu begynder det at gå godt i København. Og man kan jo godt sige, at det går ikke altså sådan på skinner i Smilets by, vel? Altså, det... Men jeg har jo talt om den dobbelte PC-effekt, og faktisk så gjorde jeg mig den ulejlighed, da jeg kom hjem sent i går aftes, og sidde og kigge på de 16 kampe, som PC har stået i spidsen for FCK i Superligaen. Mm. Og der har vi altså hævet 2,125 point i snit, og det er jo noget, man så rigeligt
blev mester på sidste år, og jeg kunne ikke finde den opgørelse, du har lavet, men de fleste år, der tror jeg, man bliver mester på 2,12,5. Det tror jeg også, man gør. Men nu var vi jo enige med PC om, da vi snakkede med om, at hans arbejde skulle vurderes på længere sigt. Om et års tid kunne vi begynde at vurdere frugterne af hans arbejde, men det er sådan noget andet. Uri skriver her, det må være det perfekte eksempel på positiv arrogance. Pelle gider ikke finde hjem. Hotelværelse, jeg gider ikke finde hjem. Jamen, det er helt rigtigt. Det er sådan, jeg er. Problemet er med mig. Nu får jeg lige, når jeg bliver fuld, så tænker jeg... Alle dine problemer. Det er, men den der med, når jeg så skal hjem, så tænker jeg, det er nemt at tage toget. Og det er jo det dummeste, man kan gøre. Fordi inden man er kommet ned til et fucking tog, og finder, at det ikke kører, og måske kommer med, og måske... Og så ender et eller andet sted, så alligevel tager en taxa. Man kan lige så godt enten bare få det fucking hotelværelse, eller tage den taxa, der koster det samme. Det der offentlige transport, i hvert fald for mig, når jeg er fuld, det fungerer overhovedet ikke. Så det er derfor. Det er ligesom at begynde at gå, ikke? 20 kilometer. Altså, ja, præcis. Om man holder 1, 2 eller 5, altså, så ender man også i en taxa. Præcis. Så, ja, det er også noget dumt. Drill Brøndby og hent Mark Sø. Jeg tror, at det er en umulighed. Jeg tror simpelthen, der er noget i hans kontrakt, der gør, at det... Jo, det kunne vi faktisk godt bede om. Han er kraftedeme god, men jeg tror, at der er noget i hans kontrakt, der siger, at det kun er udenlandske klubber, der kan udløse den der klausul, han har. Ja, okay. Ja. VK er tæt på landsholdsklasse. Altså, kunne han blive udtaget til A-landsholdet på baggrund af 9 fodboldkampe i Superliga og Kumo? Kumo? Ja, Kumo. Ja, for altså, ja. Ja, altså, ja. De har jo spillet, spillet U21 EM alle sammen. Og ja, altså, jeg er spændt, vil jeg sige. Altså, det er... Ja. Sidst der blev VK udtaget til EM-slutrunden, og nu, jeg tror ikke, han bliver landsholdsudtaget. Men lad os se. Det vil være lidt hurtigt. Nå, men hvad hedder det? Der kører jo en masse rygter. Vi kommer til at kommentere på det. Vi kommer til på torsdag at lave optakt inden kampen. Vi kommer til at lave en podcast, som kommer fredag, som kommer til at handle om Europa. Nu er det dig, der laver det, så nu skal jeg ikke stå og fortælle, hvad kommer til at ske. Jamen, det er du er medvært men, på torsdag. Jeg vil ikke medvært, jeg vil bare gæst. Jeg regner med, at jeg bare skal komme og læmme mig tilbage og svare på jeres spørgsmål. Nej, du er gæstemedvært. Vi har gæstemedvært. 4 faste gæstemedværter. Nå ja, det er dig og Michael Racklin, der er værter, men jeg gætter på, at vi skal snakke noget om betydningen for FC København med Europa. Som fast, vi skal snakke bestemt. Alt muligt i Europa. Vi skal også snakke om sidste år, da det glippede og så videre, så videre, så videre. Ja. Hvad hedder det? Men primært skal vi forhåbentlig sidde og feste og drikke et glas Conference League champagne. Ja. Steffen Ockholm skriver her, er mig også ikke en fin gardering? Altså hvis man vurderer, at det er Bøjle og Kocho, så er mig så ikke god nok til at spille de der 5 minutter hister her? Det gør han jo lige nu, men han er jo ikke en gardering på en måde, så hvis man vil være tryg, hvis en eller anden bliver skadet, langtidsskadet. Så nej, det er han ikke. Tyvært. Jeg synes jo ellers, hvad fanden var det for en kamp, hvor han spillede hele kampen? Der synes jeg faktisk, han gjorde det godt, hvor han startede. Ja, og jeg tror sådan set også, at han vil spille sig op, og han har det jo rigtig godt med truppen. Han er jo en kæmpe guttermand, så vi er, det er der, han er da sådan en, jeg håber virkelig vokser med opgaven. Det mest sikre i verden er, at man falder i søvn i toget, når man er fuld. Og det vil jeg gerne lige sige, Jakob. Jeg ved ikke, hvor slemt det kan gå i Danmark, men jeg har boet i Sverige og taget toget hjem fra København og ikke kommet af det rigtige sted. Der kan man ende rigtig langt væk. Der kan man altså hænge i Jokkmokk eller Ørgryte eller... Der kan man komme. Man kan komme ud og rejse med ud og se med DSB, som det vist hed i gamle dage. Så ja, sådan det. Jamen, hvad hedder det? Er det ikke det? Jeg tror, at det er ved at være ordene. Og så synes jeg, som jeg lige var inde på før, altså at vi skal huske og glæde os over, at det faktisk går rigtig, rigtig godt for øjeblikket. Og jeg var virkelig opløftet i går og i dag. Opløftet? Opløftet lige frem over altså en fed kamp, 18.000 ind og se den. Ja, det er fantastisk. Yes, altså virkelig, jeg synes virkelig, det var fedt. Og nu skal vi sørge for at ride på den bølge. Ja, det er kun det, vi skal ride på, ikke så meget andet. Nå, men prøv at høre. Vi lover jer, at vi snart får arrangeret noget fest. Vi får også kigget på det der Torup arrangement, Sunday Talk, som vi skal afvikle. Der bliver sendt t-shirts. I skal købe nogle flere t-shirts.
Og derudover så skal I huske at like os. Jeg ser altså, nu vil jeg ikke nævne nogen navne, men jeg ser folk, som følger os herinde. Garotkin. Som ikke liker os på, på Facebook. Altså jeg synes, det kom nu for fanden, vi har brug for. Det må være en forglemmelse. Det må være en forglemmelse, ja. Præcis. Like os på Instagram, like præcis. Os på Facebook, abonner på YouTube. Det betyder rigtig, rigtig meget for os. Det gør det. Og så skal jeg lige huske at sige, at I må altså også gerne så småt begynde at ønske folk til arrangementer. Vi havde den sidste podcast, det seneste episode, som sagt om talenter, hvor vi har et lille interview også med Sune Schmidt-Nielsen, ja. Som altså har været med i 12,5 år og kan nogle sindssygt gode historier og er mestertalent i FC København. Mm. Ham overvejede jeg for eksempel, om man skulle tage med en Sunday Talks, der er også en tidligere bestyrelsesformand i FC København, som vi har overvejet, hvor jeg tænker, så skal vi være et lidt større sted end Copenhagen Corner, så skriv rigtig gerne til os med idéer til, hvem vi gerne høre til sådan et live arrangement, hvor man lige får et par pilsner og en bid mad, hvis man har købt det, og så kan sidde og høre halvanden times FCK-nørderi og stille spørgsmål osv. Præcis. Morten spørger os, laver et transfer-update aften? Det gør vi. Det havde vi svaret på tidligere, men det kommer vi til at gøre, Morten. Allan Garotkin kommer til at gå ind og like med det samme, skriver han. Det har bare været en fejl. Ståle er der nogen, der gerne vil have. Don Ø er der flere, der siger. Ja, det tænkte jeg nok. Ståle vil vi også gerne have. Det vil vi også gerne have Don Ø, men Ståle vil vi også gerne have. Ja. Han er ikke helt kommet over sin... Jeg kunne også rigtig godt tænke mig at få Hjalte i stolen, det må jeg sige. Hjalte Bo, det er ham, kan vi da sikkert. Ja, ja, ham kan godt. Vi sikkert godt overtale. Ham har vi ikke gjort sjovere. Os uvenner med nu, tror jeg. Ikke hvad vi ved, men det kan jo være, at der er nogle andre, der... Miel Karø er der nogen, der gerne vil høre. Det okay. Det kunne da også være et bud at høre ham. Ja, ja, bevares. Ja, bevares. Husk kampen var klokken 19 på torsdag. Jeg gik også i den vildfarelse, jeg troede, at det var klokken 20. Men det er altså klokken 19.00 i parken, og det er der, den betyder skal, det, at vi sender optag klokken 17 eller sådan noget? Ja, måske 17.30. Jeg har lige noget af det der arbejde, der er ret presset for tiden, men det skal vi nok lige komme tilbage til. Se mig, jeg har et arbejde. Nej, det er sådan set ikke det. Der er bare lige lidt pres på. Der er tryk på. Ja, det er jo sådan... Nå for søren. Der er nogen, der siger, at de gerne vil se CV. Ja. CV, Sten OG er der nogen, der melder ind. Det kunne også godt være, at man skulle have Karø og Sten OG, de er jo fra samme OG episode. Sten OG som gæst simpelthen. Bare han ikke synger, jeg ved ikke, hvem, om det er Sten OG eller Karø, der bliver refereret til. Karø er sgu da fantastisk. Ja, det kan være, at Sten OG, han skal være DJ til vores fest. Nej, det skal Dan Kraftet med. Ja, det skal han. Det kunne være fedt. Ja. Nå, det må vi få stablet på benene. Jeg kommer og laver jægerbomber i dametøj, så er I advaret. Så er det sådan, det kører. Holmstrøm. Er vi ude i noget jægerbomberekord så? Med 92 på stribe? 92 eller på stribe. Åh, det kunne være fedt at lege en sådan lang bord op udenfor. Det må vi se. PC har vi jo haft i Sunday Talks for ikke så lang tid siden, Daniel. Mm. Det kan du finde på, find YouTube, på YouTube eller på vores site. Det var dog ikke et live arrangement. Det var jo der vi ikke kunne. Præcis, det var der vi ikke kunne mødes. Vi kunne faktisk godt have PC live og runde transfervinduet af og få dem til at fortælle nogle ting om baggrunden for nogle af de ting man gør og så videre. Det kunne faktisk være meget fedt. Det kunne være meget fedt. Men først skal vi lige have Jes Torp afviklet. Der er nogle mennesker der har købt billetter, som bare ligger inde i billetsystemet, og så skal vi så skal vi i gang med at køre arrangement. Præcis. Fedt. Jamen så er det vel tid til at knytte næver. Jeg skal lige sige en ting først. Ja. At da jeg sad her tidligere og skrev labels ud og pakkede og så videre, så slog det mig, at vi glemmer nogle gange at sige tak til alle dem, som følger og kigger med og liker og deler og skriver kommentarer og køber vores merchandise. Det betyder alt for os, at vi får lidt penge i kassen, fordi ellers så kunne vi ikke lave Sunday. Så derfor er vi rigtig glade for Unibet, men vi er også rigtig, rigtig glade for dem, der har støttet os gennem tiden. Ja, og vi er jo også super glade for alle de folk, der kommer og siger hej, og kommer og giver et klap på skulderen, eller siger noget kunne gøres bedre, eller hvorfor gør vi dit og dat, og så videre. Så alt er velkommen, og vi er altid, medmindre vi lige står på live, så er vi altid til at snakke med. Men nogle gange er der nogen, der synes, at de skal fortælle os noget, eller være med, når vi er i gang ude foran parken. Og det er ikke altid hensigtsmæssigt, særligt ikke, hvis man har fået lidt for mange elefantøl til morgenmad, så bliver det lidt
trættende, vil jeg sige. Men ellers så er vi meget, meget rare at snakke med, og vil rigtig gerne tale med folk. Ja. Løns tror jeg, der også er nogen, der vil have. Åh, Løns. Og det er nogle kraftedeme, nogle gode bud. Bare, se, der kan I bare se. Ja. Mere af det. Kom med det. Er I ikke så gode venner med Kvartibold, at I kan lave en deadline med Kvartibold og Fanradioen? Det kunne da godt være, at man skulle lave noget, men der er jo rigtig mange, der er jo også, hvad hedder de, drengene fra Absalon-drengene, og der er nogen, der hedder drengene fra sektionen, nu hedder de drengene fra tribunen eller et eller andet, der er flere. Det kunne da godt være, at man skulle lave noget. Sidste gang stod vi jo ud i vores boks og sendte live, samtidig med, at de sad og sendte radio inde ved siden af, og så tog jeg til Roskilde og alt det der, det kunne godt være, at vi skulle lave et eller andet. Vi havde jo faktisk en lumsk idé, det siger vi ikke endnu, men Nej. Vi havde en lumsk idé om, hvor vi skulle være, og det kunne også være fedt, så det skal vi lige arbejde på. Det finder vi ud af. Santin som gæst, Zoomer vil folk have. Diego Tur kunne være sjovt. Hans Bakke kunne være fucking legendarisk, det vil jeg sige. Det er pur af ham gad jeg godt. Fed lang liste. Ja. Det kommer til at ske her i efteråret. Yes, det gør det. Nå, Dennis han knytter nævnen og siger Forse FC, det skal I andre også gøre derude. Så inden vi lige gør det, Møller, og folk lige får skrevet det der, så vil jeg faktisk lige køre den der igen med Cornelius. Jeg synes faktisk, det er et rigtig godt klip at sige, at I skal gå ind og se vores podcast. Og der skete bare det for Corner, at han måtte gå om et år, så han blev et år forsinket jo, for han kunne træne fuldtid med FC København. Og det pushy i den her, det er, at da han bliver solgt, eller sjov historie er, at da han bliver solgt til Cardiff, der får han jo studenterhuen på om onsdagen. Og om fredagen, så skulle han ud og køre med vognen. Og ja, det var lige før, der var mandsopdækning på ham. De sagde, du må ikke forlade vognen. Du må ikke gå ned ad trappen. Du må ingenting. Du skal ikke drikke en eneste øl, fordi om lørdagen skulle de jo flyve over og skrive den her store kontrakt over i Cardiff. Ikke? Så han når, Corner når simpelthen lige at blive student. Ja, jamen, det var en vild uge jo. Den slap du ikke fra, den der Møller, din tosserøv, mand. Du tror ikke, jeg holder øje med, hvad du laver? Okay. Det er derfor, jeg gør det. Jeg ved, at du holder øje med, hvad jeg laver. Du kan også få min Egypter. Den tager vi rigtig gerne med os. Hold kæft, det er Møller, mand. Nå, hvad hedder det? Hør vores podcast. Den må I altså også rigtig gerne anmelde inde på, hvis I bruger Apples podcast-serie. Der er nogle forskellige Brøndby-tosser, der har været inde og givet den nogle dårlige anmeldelser, så den ligger og cykler rundt omkring 3,5 ud af 5 eller 6 eller hvad det er. Det kan vi selvfølgelig ikke være tjent. Det må så, I lige så gå lige ind og også på vores Facebook, vote den op. Der er også nogen, der har svinet os. Ja, men sådan er det. Vi deler vandene, og sådan er det. Nå, knytnæven op i fjæset. Forza FC. Forza FC. Nu skal jeg lige trykke på det rigtige. Nu ved den ikke noget. Lad være. Kom der. Bum.